YouTube. Jeg har besluttet mig for at lave en TNT-special med episoder. Og jeg vil starte med TNT-sprængning. Så jeg tror lige jeg startede det. Og grunden til, at der var vand herude den her gang. Jeg kom lige i tanke om, at hvis man sætter vand, så kan det ikke springe. TNT. Så jeg gør bare lige sådan her. Der er en landsby! Sprang det noget? Det ligner lidt. Sådan der. Jeg er lige god til at flyve. Men altså nej, den sprang ikke noget. Og jeg har fundet en landsby, som jeg ikke har opdaget før nu. Men den tror jeg også lige, at vi går rundt og... Den tror jeg også lige, jeg vil sætte den til, og så vil jeg også lige gå ind i smeden. For at kigge. Ja, okay, der er sådan en mand. Denne gang bruger jeg ikke teksterpack, fordi jeg fandt godt ud af, hvad der var galt med min teksterpack. Det var den forkerte teksterpack. Man, jeg tror lige... Nå, helt ærligt. Du skal ikke lukke lige over foran. Lad os prøve at se. Det er bare... Ja, okay, der var så ikke en... Der var ikke nogen. Så jeg tror bare lige... Og ja, der er gulerødder hernede. Det er rigtigt nok. Det kan man kun få i landsby. Og så vil jeg prøve at brænde helt... Ej, det vil jeg nok. Jeg tror ikke, jeg vil bruge tid på at brænde helt skov af. Det er sådan lidt så meget TNT. Og jeg kan finde ud af sådan... Okay, det var min ulykke. Og jeg har igen glemt at tage tid på. Jeg skal nok vende til, at jeg siger, fordi jeg husker det aldrig. Okay, hvor meget er det TNT over lige nu? Der er ikke TNT med det der. Nej, det er der ikke. Jo, er der? Nej. Jeg er slut. Det var vist her, jeg startede. Så. Okay, det var sådan en sådan jeg ikke aner om særlig god. Og jeg tænkte, at det kan også være godt med normalt tilfælde nogle gange. Sådan normalt. Det er bare normalt. Så. Tror jeg bare, jeg gør sådan her. Nå, okay. Ej, mand. Nå, det havde jeg glemt. Så hvis jeg sætter den der, og så kan jeg også lade flere. No! Jamen, det hele af det der sprunget. Hvordan kan det ikke? Nå, det var bare læk. Nå, jeg tænkte sådan lige, burde det ikke springe lidt mere? Så. Sådan der. Så det er bare oppe. Så nu har jeg sprunget den meste af den i luften. Så nu vil jeg gå over til... Jeg ved ikke helt, hvordan man... Time day, tror jeg, det er. Nej. Nul. Ja, okay. Det virker så heller ikke.
Hvad skal jeg smide? Så tror jeg faktisk, at jeg kan prøve at lave et mønster ud til en se. Eller også kan jeg bare sætte TNT på lang række, og så se om... Ja. Sådan der. Men hvis jeg så gør sådan her. Hvor meget vil det egentlig... Så kan jeg bare gøre sådan her. Prøv at overfylde det her rundt om med TNT, og så vil jeg prøve at sætte landsbyboer og monster derinde og sådan noget. Jeg skal nok gøre sådan, at de kan komme ud. Så kan jeg jo bare sætte monster inde i midten. Nej, det er den der. Creeper! Sådan der. Kan jeg prøve at sætte hæk og en kylling for okay, jeg kan så prøve at gøre det med sådan nogle ting. What? What? Hvordan? Okay, en kylling. Ja, det kan jeg godt sætte. Kan jeg godt sætte det ind i en TNT-ring? Det burde jeg da godt kunne. Burde jeg? Sådan der. Jo, så spawner jeg bare helt mange kyllinger. Spawn. 100. Chicken. Ja, okay. Så gør jeg bare sådan her. Nu begynder der vist at være sådan lidt mange. Kan jeg prøve at spawn? Ja, okay, hvad så hvis jeg gør sådan her? En creeper. Okay, de kommer så ikke en rundt. Prøv bare at gå sådan her og se, hvor mange jeg kan springe. Men der kommer... Yay, der kommer også små nu. Så, nu tror jeg skal til at gøre det. Man, læg. Så nu begynder det at generere det. Okay, der er rimelig meget XP dernede. Og sådan noget. Ja, okay, der var måske også nogle kyllinger, der slap. Men ellers ikke særlig mange. Og så hvis jeg bare gør sådan her. Hvis jeg så bare gør sådan her. Ej, men jeg vidste. Så gør jeg bare sådan her. Ja, okay. Sådan der. Så, nu tror jeg bare, jeg gør sådan her. Bum. Den her.
Nej, mand. Så gør jeg lige sådan her. Ved den øverste, fordi så hvis det springer i luften, ja. Så. Kan jeg bare lige hurtigt gøre sådan her. Okay. Sådan der. No. Sådan. Nej. Hvis jeg så gør sådan der. Så er det bare ned og væk. De spranger ned ved jorden, ja. Havde jeg nok gættet. Så hvis man prøver at gøre sådan her. Bast! Og så... Men så prøver jeg at gøre den endnu højere den her gang og se hvordan det ser ud. Ja, okay, det her det var over, det kan man allerede se. Så, nu tror jeg det er fint. Ja, det håber jeg i hvert fald. Jeg tror ikke engang, jeg kan se. Så er det bare med at komme ned. Så. Så, nu kan jeg se. Blankt nede af vandet. Så. Er det ikke kommet... Ja, okay. Man kan godt se det. Så prøv at gøre sådan her. Så hvis jeg gør sådan her. Så jeg bruger sådan en der. Så hvis jeg gør sådan her. Ja, okay, det var så hvis jeg gør det helt vildt hurtigt. Sådan der. Og så hvis jeg bare lige gør sådan her. Så hvis jeg fører den derhen. Og så sætter vi en TNT'en. Og så hvad hvis jeg så gør sådan her. Ja, okay, jeg kan aldrig finde ud af det her, så... Sådan der. Nu får jeg ikke særlig meget. Og så hvis jeg gør sådan her. Det skal nok ikke være sat til. Bum. Ja, så er det sat til. Så hvis jeg laver helt vildt mange TNT'er på række. Så. Så hvis jeg gør sådan her, bliver de så antændt? Tror jeg ikke helt, de gør. Nej, jeg vidste det. Og så hvis jeg gør sådan her. Ja, okay, så kan jeg selvfølgelig bare lige sætte en TNT derhen. Så. Prøv lige at vente. Så hvis jeg tager... er det ikke den?
Jo, sådan der. Sådan der. Yep. Så er det bare med, at... det er jo det. Så hvis jeg gør sådan her, så sætter jeg mig helt her tilbage. Og så... Nej, det er ikke sådan. Jeg skal ikke få den nedad. Og så skal det bare... Så, og så hvis jeg får den en til op. Så. Og så hvis jeg bare sætter sådan en her herhen. Yep. Hvorfor? Ja, okay, måske skal den... Så. Ja, den tog lige det sidste med. Så kunne jeg jo gøre sådan her. Så når jeg lander derhenne, så skal jeg måske lige have gjort sådan, at jeg ikke går tilbage. Så hvis jeg gør sådan her. Bum. Kunne jeg trykke på sådan en knap. Som der står her. Så er det så bare lige med at... Hvad så hvis jeg så sætter den? Okay, måske. Nej! Sådan der. Hvis jeg sætter den her. Nej! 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 Helt ærligt. Ja, okay, det er måske så lidt min egen skyld, men... Okay. Så kunne vi jo selvfølgelig også bare gå den her vej. Og så ryger jeg opad. Okay, derhen. Bum. Så kunne jeg også prøve at lave det igen. Og så sidder der også. Så kunne jeg også gøre sådan her. Men så kan jeg jo ikke hoppe op her, det er der. Nej, hvorfor gjorde jeg det? Jeg kunne alligevel gøre det nu. Så handler det bare om ikke at trykke knappen ind. Kan knappen ikke godt sidde der? Jo. Så er det bare... Så er det bare med at skynde sig at hoppe i den. Oh yeah! Boom! Og leger vi bare, jeg sidder lige her. No! Jeg ved det. Men jeg tror lige, jeg kunne komme den anden vej op. Så gør jeg lige sådan her. Kold. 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 Så hvis jeg bare bliver ved med at gøre sådan her.
Så hvis jeg gør sådan her. Jeg når det aldrig. Nej. Jeg var næsten over. Bum. Så lad os se, hvordan holdet bliver. Så gør jeg bare sådan her. Holdet var ikke engang færdig nu. Jeg synes, det sprang ned til noget godt. Noget jern. En lavepøl. Ja, okay, det kunne en lavepøl. Hvad sprang den ellers hen? Men det sprang den ikke til noget andet. Ja, okay, så fik jeg XP. Den vil jeg prøve igen her. Selvom den ikke helt hjælper. Nej! Så den er bare til, den kommer tilbage. Ja, okay. Bum. Hvordan er det så? Ja, okay, så ryger den så derfra. Bum. Og så hvis jeg bare lige hurtigt sætter en fakkel. Ja, okay, der er næsten ingen chance for, at den ryger hen på den. Lige præcis, men jeg kan jo prøve. Ja! Okay, jeg er faktisk tæt nok på hullet. Jeg vil lige prøve en gang til, så tror jeg slutter af. Ja, men nu har jeg været rigtig lang tid, tror jeg. Ja, jeg tror. Jeg ved ikke. Jeg ved jo ikke noget. Jeg ved ikke noget. Ja. Nej, mand, så rundt. Det er jo bare utroligt, at den kan jo ryge ned på den, altså. Så skal man bare være heldig. Og så ryger med hele vejen igennem mig. Okay. Jeg rører hele tiden det samme sted hen, gør jeg ikke? Jo. Men så tror jeg lige, at jeg prøver en gang til, og så slutter jeg. Jeg synes bare, det er så fedt, at den kan. Faktisk. Det synes jeg. Hey, kan den godt køre direkte ned? Tror jeg ikke, den kan. Ej, det burde den heller ikke. Så hvis jeg gør sådan her. Så burde jeg ryge. Og efter min mening, så kunne jeg måske godt ryge ned i den der. Nej! Ew, mand. Jeg lander over på en sten, gør jeg ikke? Jo, jeg gjorde. Må jeg se. Hvordan kan den ryge den? Ja, okay. Ja, vi ses.